Velkommen til. Jeg venter lige til I dukker op herinde, og i mellemtiden, mens I lige finder jeres vej, så finder jeg os lige herinde på skærmen. Jeg har glædet mig meget til i dag. Sindssygt spændende emne, vi skal have. Men jeg siger lidt mere, når I lige er kommet på. Velkommen til dig, som er kommet. Jeg vil meget gerne lige sige, om lyden den virker, om man kan høre det og alt det der. Det tager altid lidt tid, det her med teknikken, ikke? Hej Inge. Velkommen til. Dejligt, du er kommet. Hej Ninette. Fedt. Sådan, så kan jeg sørge også se os, sådan den står og hopper lidt. Jeg håber, det ser okay derude. Hej, hello dear. Jeg håber, det ser okay derude. Sig som sagt gerne lige, om lyden den er okay. Lyden skrætter. Okay. Så prøver jeg lige noget her. Virker det her bedre? Nu har jeg taget mikrofonen af. Hej Marie. Og hej Marie. Er lyden bedre her? Eller skrætter den stadig? Fordi så tænker jeg lige om at hoppe af og på. Det håber jeg ikke, at vi behøver. Men stemmen? Lyden skal i hvert fald virke. Meget bedre med lyd. Fedt, tak Annette. Hej Lena. Fedt. Lyd bedre uden mic og billede super. Fedt. Tusind tak. Meget bedre nu. Nå, jeg synes ellers lige, fordi jeg tænkte, det er jo meget godt, at man ikke sidder nede i sådan en dåse med lyden. Men ja, vi gør det sådan her. Godmorgen Eva og Charlotte, og tak. Tak. Nå, jeg lader lige komme stille og roligt ind. Vi skal jo tale om noget super spændende i dag, synes jeg, og det tror jeg også, I synes, for ellers var I nok ikke kommet. Et kæmpe stort emne, må man sige. Hej Jona, og tillykke med her forleden med fødselsdagen. Ja. Nå. Men jeg tænker, vi stille og roligt går i gang. Så jeg siger lige kæmpe hjertelig velkommen. I dag er det mig, I skal være sammen med. Jeg skal være sammen med jer. Jeg glæder mig rigtig meget. Alt er vinkfungerende. Fedt. Vi har cirka 45 minutter til en time sammen. Og i dag skal det jo handle om, når traumer går i arv, epigenetik, familie og slægtsheling. Et kæmpe stort emne, så vi kan selvfølgelig ikke komme hele vejen rundt, men vi kan begynde stille og roligt at få det pakket lidt ud. Og se på, hvordan og hvorledes, og hvad kan man egentlig gøre. Også sådan rent konkret for at hele det. Ikke? Godmorgen, Selene. Hvis man ikke kender mig i forvejen, så hedder jeg jo Freja. Jeg har den her gruppe traumehealings- og udviklingsprocesser for mennesker, som arbejder med mennesker, som lige har ændret navn, og som i virkeligheden er det, jeg hele tiden har lavet. Så det kunne den lige så godt hedde. Den er selvfølgelig startet et andet sted i gruppen, men nu har den bevæget sig herhen til det sted, hvor jeg egentlig har allermest passion. Godmorgen, Stella. Jeg hedder som sagt Freja Rosalina Sommer. Og det jeg ligesom laver, det er traumehealing og terapi, og har uddannelsen sammen med Lotte, Skandinavisk Traume- og Healingsuddannelse. Og noget af det, vi selvfølgelig laver på den uddannelse, det er lige præcis det her emne, som vi har oppe i dag. For det er en meget, meget stor del af uddannelsen, fordi at traumerne går jo i arv. Så nogle gange kan vi jo kigge på kun lige det her liv, vi har i den her krop her lige nu. Men i virkeligheden er der noget, der er gået forud. Så hvis vi bliver ved med at bevæge os rundt kun her i det her felt, så vil der stadig være noget, som er uforløst, noget vi ikke kan få fat i. Der er selvfølgelig mange forskellige vinkler og tilgange. Der er aldrig kun én vej at gå. Forskellige metoder, teknikker, alt muligt. Og det er jo en del af det, vi har intuitionen til. Men det er klart, at for at intuitionen kan fange redskaberne, så er vi jo ligesom nødt til at kende redskaberne i forvejen og have dem i vores lille redskabskasse. Ellers så kommer det simpelthen bare ikke. Så i dag der skal det handle om, når traumer går i arv, epigenetik, familie og slægtsheling. Og vi starter lige lidt omkring DNA'et, ikke? Fordi det er ligesom det hele lidt handler om her med epigenetikken. DNA'et det er jo ligesom vores byggeklodser. Det er jo i virkeligheden det, som gør os hver især unikke.
Hvis man kigger på tvillinger, så kan man sige, så har de jo i virkeligheden den samme DNA. Men det, der gør, at de er forskellige, det er faktisk epigenetikken. Fordi oven på DNA'et, der sidder der nogle markører. Og det er de markører, som udgør epigenetikken faktisk. Så man siger, det er ikke, epigenetik handler ikke som sådan om generne, men det handler om den måde, som generne kommer til udtryk på. Så de her markører, som ligesom sidder oven på DNA'et, det er ligesom dem, der afgør, om et gen skal tændes eller slukkes. Det er også de her markører, som går ind og laver øjenceller, tarmceller, alle mulige celler på alle mulige forskellige måder. Det kan selvfølgelig gå galt, og det er der sygdom kan opstå. Epigenetiske mekanismer, det de kan påvirkes af, det er alder, det er forurening, kemikalier, det er stress, herunder også traumer, lægemidler og kost. Så man siger, epigenetikken påvirkes altså udefra. Det er simpelthen noget, der hele tiden kommer udefra. Derfor bliver det jo også så vigtigt med, hvad er det, vi putter ind i vores krop. Hvad er det, vi indtager, ikke kun kostmæssigt, men i virkeligheden også, hvad er det, vi er optaget af, hvad er det for nogle tanker, vi har. Bruce Lipton, hvis nogen af jer kender ham, det tænker jeg mange af jer gør, han har jo skrevet den der bog, der hedder Intelligente celler. Den kan jeg godt anbefale at læse i øvrigt, hvis man ikke allerede har gjort det. Og det, han har jo studeret epigenetik i 20 år, og er jo mega klog. og det er slet ikke på det niveau, det kommer til at foregå det her. Men det han ligesom, man har jo talt om mange år, det er arv eller miljø, der påvirker mest. Og man er jo enige om, at det selvfølgelig er begge dele. Men Bruce Lipton mener, ud fra hans forskning, at det er miljøet. Det er simpelthen miljøet, der gør det. Hvad er det for et miljø, cellerne bevæger sig rundt i? Og det han har fundet ud af i sin forskning, det er, at når en celle, for eksempel hvis selve cellekernen dør, så kan cellen faktisk godt overleve i ret lang tid, så længe membranen er intakt. Men hvis membranen den går i stykker, så dør cellen med det samme. Og ud fra det har han ligesom fundet ud af, okay, det er simpelthen miljøet, der er det mest afgørende. I forhold til epigenetik giver det også mening, synes jeg, fordi at det netop hele tiden er udefra kommende påvirkninger, som går ind og påvirker generne, altså som simpelthen afgør, om de skal tændes eller slukkes. Så det er sådan en lille bitte kort om baggrunden, hvad er epigenetik egentlig for noget. Epi betyder i virkeligheden ved siden af kommer af græsk, det vil sige det henviser til de forandringer, der sker uden for selve DNA-sekvensen. Så derfor kan man sige, det giver os jo i virkeligheden poweren rigtig meget tilbage, når nu vi taler også om traumer, som går i arv. For man kan jo godt have det sådan lidt, okay, hvis traumer går i arv, hvad er så mine muligheder, ikke? Men vi har faktisk rigtig mange muligheder for at påvirke det, og det er det, der ligesom er det dejlige ved at vide, at det rent faktisk er miljøet, som måske er en af de største faktorer for, hvordan vi kan gå ind og ændre netop på den her nedarvning af traumer, ikke? Så man kan sige, på mange måder, hvis man kigger på det her med epigenetikken i forhold til at tænde og slukke for nogle gener, så hjælper den her epigenetik i virkeligheden også lidt artens overlevelse, ikke? Hvis man tager sådan et eksempel, som hvis en kvinde er gravid, og hun ikke har så mange midler, og altså ikke har særlig meget adgang til mad. Man kan også tale om nogle afrikanske kvinder i visse afrikanske lande. Så går generne ind og undertrykker sulthormonet hos babyen. Og det er egentlig ret smart, fordi det sikrer, at det her barn har større mulighed for overlevelse, fordi at den ligesom har sunket det her gen, sådan så at baby ikke har brug for lige så meget føde, som for eksempel et velernæret barn i Danmark, hvis forældre har masser af penge. Så på den måde, så kan man også se i forhold til fedme, for eksempel, eller altså meget tynde mennesker, eller hvad for en krop man nu har, hvilken metabolisme man ligesom har arvet. Det ligger simpelthen her i epigenetikken i forhold til, hvad var der for et miljø, hvad var der for nogle forhold, hvad gjorde sig gældende, og det er ligesom det, der er med til at afgøre, hvad er det for nogle kropstyper og alt muligt andet, vi har, ikke? Så noget af det, der jo også er super spændende, synes jeg, det er jo super spændende at tænke på, at vi alle sammen har ligget inde i vores mormors mave, da vores mor var et lille bitte foster og var 5 måneder gammel, ikke?
Allerede her lå anlæggene til det æg, som du så senere er blevet til et menneske, der sidder her foran på skærmen og ser mig i dag, ikke? Og det fortæller jo også en ret fin historie, synes jeg, i forhold til den forbindelse, vi netop har igennem den linje, at vi faktisk har været med allerede inde i mormors mave. Det vil sige, at det miljø, der var inde i mormors mave, har jo sådan set også påvirket, hvem det er, vi er i her i dag, ikke? Så derfor er det altid super spændende at se selvfølgelig på sin relation til sin mor, men faktisk også til sin mormor, og hvordan var mormors relation til mor. Ikke? Hele det spil, der kørte der. Hvad var det, der skete? Hvordan havde de det sammen? Hvordan var mekanismerne, reaktionerne, mønstrene, alt det her? Fordi det er noget af det, vi andre har fået med ned gennem linjen. Ikke? En super spændende og en meget kompleks relation. Ikke? Jeg tænker, de fleste, selvfølgelig er der masser, der har vidunderlige relationer til deres mor, men der er også rigtig mange, der har nogle komplekse forhold til deres mor, fordi det er den mest komplekse relation, vi overhovedet nogensinde kan få faktisk. Ikke? Så læste jeg også et lille spændende studie, fordi jeg tænkte sådan, om far, han må jo også have noget at skulle have sagt. Ikke? Altså fars gener må vel også have en eller anden betydning i forhold til den her epigenetik. Og noget af det, jeg faldt over, det var, at hvis far der på det tidspunkt, hvor hele undfangelsen sker, og ting og sager, er overvægtig, så er det faktisk noget af det, han bringer med ind i epigenetikken. Så sker der noget omkring metabolismen her med børnene. Der kan man se, at der var langt flere overvægtige børn, men faktisk også større tendens til diabetes 2. Så hvis far han havde normal vægt, så faldt det der gen ligesom fra igen, ikke? Så blev det slukket for. Så på den måde, så er biokemien, den nedarves simpelthen gennem generationer, ikke? Og det kan man også se med, man har også lavet nogle forsøg med kvinder, som har været gravide under krig, og man ligesom kiggede på kortisolniveauer og PTSD, og der kunne man se, at de børn, der blev født her, deres biokemi var simpelthen, de har simpelthen arvet den baseline, som mor hun havde, med abnorme kortisolniveauer. Det vil sige, enten var kortisolniveauet helt vildt højt, som det normalt er, når man har stress, men nogle af dem var faktisk også helt vildt lave, og det kan man sige, det er jo det her PTSD, når der er bremser speeder niveauet på, ikke? Så man ligesom er gået helt ind, ikke? Så det alt sammen jo lidt fortæller, det er, hvor vigtigt det er, hvordan vores tilstand i virkeligheden er, når vi er gravide med vores børn. Ikke? Nu er det hovedsageligt kvinder, der sidder her i dag, kan jeg ligesom fornemme. Og det skal det ikke gøre nu. Det betyder simpelthen rigtig meget for, hvordan vores epigenetik hver især bliver, når vi kommer ud på den anden side. Når vi taler terapi, så kan man sige, at der er jo ikke nogen, som ikke er ramt i eksistensen. Godmorgen, Eva. Det er simpelthen ikke en mulighed. Og det kan vi jo se rigtig meget i forhold til netop det her med epigenetikken og de nedarvede traumer. Så når vi taler lidt om chakrene, og det kan man sige, der er vi jo helt nede i jordstjernen, som er ligesom uden for kroppen, men som også fortæller rigtig meget om vores forbindelse til moder jord, til vores slægt. I virkeligheden også de potentialer, vi har med i det her liv. Men faktisk hele forbundetheden, ikke? Så er der selvfølgelig rodchakra og harechakra. De tre nederste chakra, de er hos de fleste mennesker altid en lille smule ubalanceret, ikke? Ja, det er meget interessant, Lena. Det har en kæmpe betydning for din epigenetik, at din mor er født under 2. verdenskrig. Jeg kan ikke forestille mig, at din mormor har været... jeg tænker, der har været et vist stressniveau hos din mormor i forhold til din mor. Og hvis din mor ikke har fået set på det, og fået styr på hele nervesystemet, så er det klart, så er det blevet givet videre til dig. Og det er jo noget af det, hvor man går og leder og søger, og kan ikke finde ud af, at man roder rundt i det, og kan ikke forstå, hvorfor man har det på en eller anden måde, men i virkeligheden er det noget, der er gået forud for en. Og det er klart, hvis man bliver ved med at kigge lige her, fordi noget af det, der giver en helingsproces, det er faktisk, at vi kan lave nogle bevidste kognitive processer, sådan så vi kan se, at det her traume, det hører til i fortiden, ikke? Så længe traumet bliver ved med at være her,
så bliver det ved med at køre ind i os, så vi er nødt til at skal have en bevidsthed om det, så vi faktisk kan lægge det der bagud, hvor det hører til. Ikke? Så det er, og allerede der kan din helingsproces jo gå i gang, Lena, ikke? Fordi nu er du allerede bevidst om det her, så sker der allerede en eller anden lille bevægelse. Jeg kan overhovedet ikke huske, hvad jeg var i gang med at sige. Det var eksistens og hare og behov og alt det her. Så når man går ind og kigger og scanner lidt på nogle chakra, nu trækker vi lidt omkring det spirituelle, eller hvad skal vi sige, det åndelige, det energetiske, vil jeg hellere sige. Fordi det er jo en af de måder, vi kan gå ind og undersøge på, hvad er der egentlig, hvor er der behov for, at vi sætter ind. Og jeg har ikke i min tid som terapeut nogensinde mødt nogen, hvor der ikke er noget at gøre her i de nederste chakra. I de nederste energicentre. Netop omkring det her med forbindelsen til at må være her. Altså må være her på jorden. Altså bare eksistere. Være den man er. Og hele det her med at kunne opfylde egen behov. Det er også en stor udfordring for rigtig mange. Og der er rigtig mange, som også har udfordringer omkring karriere, økonomi og alt muligt andet. Og det ligger jo hernede i noget af den epigenetik, vi har fået med os, kan man sige. Ikke? Så der kan man allerede som terapeut gå ind og kigge, og man kan også se det på kropsholdningen, ikke? Fordi alle er ligesom netop ramt her i det eksistentielle på et eller andet niveau i højere eller mindre grad. Fordi at vi jo ligesom alle sammen, altså vores hjerne og vores nervesystem indeholder jo alle sammen reminiscenser af hele menneskehedens evolutionshistorie. Ikke? Vi er jo en del af det store hele. Så også omkring kvinder, altså nu, jeg rambler bare derud, og jeg håber, at I kan følge med, og det giver mening. Altså alt det her, som vi i virkeligheden bærer på, som jo i og for sig ikke nødvendigvis er vores, men som vi jo alligevel er en del af. Og det er også derfor, man taler om det her med, at når jeg heler noget i mig, så heler jeg 7 generationer bagud, men jeg heler altså også 7 generationer forud. Og det er jo det, de oprindelige stammefolk jo altid har vidst. De har altid vidst, at vi er en del af hinanden. Så når jeg gør noget for mig, så gør jeg det ikke kun noget for mig, så gør jeg det også for hele min slægt og dem, der går for, og dem, der kommer til at gå efter mig. Ikke? Det har været sådan en helt... det er bare sådan, det er. Det er en del af deres visdom, det er en del af den måde, de lever på. Her i Vesten har det været lidt anderledes, der føler vi os lidt mere adskilte. Vi lever i en adskillelseskultur generelt, som vi er ved at gøre op med. Ikke? Så her, der kan man sige, vi ved jo godt, at vi er en del af vores familie. Men vi alligevel sådan føler vi os meget individuelle. Jeg er ikke ligesom min mor, eller jeg er ikke ligesom min dut, eller ligesom min dat. Men i virkeligheden er jeg jo en del af det hele. Så hvis jeg begynder ligesom at mærke, okay, jeg er en del af det hele, så får jeg også nogle andre muligheder. Ikke? Så får jeg en anden empati, jeg får en anden medfølelse, og jeg får også nogle andre muligheder for at hele i virkeligheden. Ikke? Men de seneste årtier her, der har forskningen så jo kunne gå ind og understøtte den her transgenerationelle traumatisering, som man jo altid har vidst inden for de her stammesamfund. Og som ligesom gør, at vi også kan gå ind og stadfæste. Ikke? Der er evidens for det nu, ikke? Og det kan vi jo godt lide her i Vesten, at vi kan sige, bum, det er sådan her, det fungerer. Vi kan se, der sker noget omkring biokemien. Hvis man for eksempel har nedarvet traumer, det kan altså gælde både stress, angst, depressioner. Jeg skal lige se, jeg har skrevet en masse ting ned her. Det er ikke sikkert, jeg kan finde det, men det omhandler alt. Ikke? Det er både tanker og frygt. Altså alt muligt, det hele. Ikke? Så vi... Det går simpelthen ned igennem linjen. Ikke? Det går simpelthen ned igennem linjen, hvad end vi vil det eller ej, så vi kan lige så godt forholde os til det. Og som jeg sagde, så kan vi kan ikke hele noget, hvis det ikke er i vores bevidsthed. Altså vi kan jo ikke hele noget, vi ikke ved, der er der. Det kan vi simpelthen ikke. Så går vi hele tiden og leder og søger alle de forkerte steder, kan man sige. Ikke? Så epigenetik handler basically om, at der kan skrues op og ned for bestemte gener. Ikke? Og en vis del af den her op- og nedskruning, det sker altså allerede i fostertilstanden. Og det er jo lidt vildt at tænke på, fordi der har vi jo der har vi jo ikke nogen muligheder for at gøre noget som helst selv lige på det her tidspunkt. Vel? Så derfor betyder det her jo med traumer og fostertilstand,
og mors velbefindende betyder jo rigtig, rigtig meget for vores kommende epigenetik, ikke? Og jeg kan fortælle en lille historie fra mit eget liv. fra mit eget liv. Jeg se, hvor jeg skal starte henne. Jo. Dengang min mor hun var gravid med mig, der døde hendes far. Han døde, faktisk har jeg jo fundet ud af her senere, på min søns fødselsdag. Han var jo ikke født dengang i øvrigt. Men min mors far han døde, så hun gik jo i sorg. Hun gik simpelthen i sorg. Og det der sker, når vi går i sorg, det er selvfølgelig, at vi får det på forskellige måder. Sorg er jo en stor størrelse, den kan man jo ikke definere. Din sorg er jo anderledes end min, osv. Men min mor hun gik simpelthen i sorg. Så det der så sker med fosteret, det er jo, at fosteret begynder jo, fordi miljøet inde i maven bliver jo lige pludselig ikke særlig rart. Biokemien ændrer sig jo ganske simpelthen. Så det der sker rent kropsligt, det er, at man begynder at vride sig og trække sig. Så det man kan se som terapeut, når nogen er ramt i eksistensen, det er, at der er nogle skævheder i kroppen. Der er også nogle delinger, man kan lige se det rent energetisk, at der er nogle split i kroppen. Det er noget af det, der afslører i gåseøjne, ikke? Afslører, okay, her sker der altså noget omkring eksistens, som vi skal have taget os af. Når vi er ramt i eksistensen, så mangler vi netop sådan en indre sammenhæng. Det er som om, det ikke helt hænger sammen. Og det kan vise sig lidt forskelligt, hvordan energien er trukket. Men det handler simpelthen noget om, at man skal til at have fyldt sig ind helt inden for sit skelet af, og hele vejen ud til huden, ikke? Det kræver en vældig stor portion kropsligt arbejde, vil jeg sige, for at, ligesom at få styr på det. For vi skal ligesom have fyldt os ud. Men min morfar han døde altså der, mens min mor var gravid med mig. Og så gik hun faktisk 3 uger over tid. Så det endte med, at jeg faktisk blev født på min morfars fødselsdag. Og det er jo sig selv jo lidt sjovt, ikke? Jeg fik også en brun streg i øjet, som var den samme brune streg, min morfar havde. Der var sådan en masse sammentræf omkring det. De første 9 måneder af mit liv kunne jeg ikke rigtig indtage føde. Jeg kunne godt indtage det, men jeg kunne ikke holde på det. Og det er selvfølgelig rigtig hårdt for et spædbarn. Og min mor var jo i sorg. Så på den måde var der jo ikke den kontakt, som jeg som spædbarn havde brug for. Det jeg senere fandt ud af, det var, at jeg faktisk ikke vidste, at jeg overlevede. Jeg vidste faktisk ikke, at jeg overlevede. Og det var en ret stor forskrækkelse for mig, at der havde siddet sådan et stort traume inde i mig, for det var jeg faktisk ikke klar over. Men jeg troede faktisk ikke, at jeg overlevede, hvilket jo så betød for resten af mit liv, eller det liv, jeg levede efterfølgende og voksede op i, gjorde, at jeg følte mig forkert. Det gjorde også, at jeg følte, at jeg ikke havde nogen berettigelse, fordi på et eller andet plan, så følte jeg faktisk ikke, at jeg levede. Og det er jo en ret vild ting, og det kan være en lidt svær ting at få fat i, ikke? Den historie kom til at gentage sig, da jeg fik min søn, og det er jo lidt interessant, ikke? Min søns 9 første måneder var også mega hårde. Han kom med akut kejsersnit, lå på neonatal, og var på mange måder jo, han var ikke ved at dø, men han kunne godt have været død, ikke? Så historien gentog sig, fordi det her traume ikke var helet. Og det er det, man kan se i epigenetikken, eller i, hvad kan man kalde det, nedarvede traumer, ikke? Nedarvede traumer, at så går historien igen. Så det, der ligesom ikke bliver forløst, ikke? De traumer, som ikke bliver forløst, de kommer til at gentage sig. Og de kommer til at gentage sig ned igennem linjen. Så alt det, der ligesom er blevet ekskluderet, kan man sige, det som ikke bliver talt om, det som ikke bliver helet. Så hvis du ikke heler det, så kommer det muligvis til at ske ned igennem linjen. Og det er det, man kan se i familiesystemet. Der er nogle traumer, der går igen. Så der kan godt være en i familiesystemet, som for eksempel har psykisk sygdom. Og så kan det springe nogle led over, og så sker det så igen. Og det er jo noget af det her med, fordi at når der er traumer i familiesystemet, så er det oftest forbundet med rigtig meget skam og tabu. Og alt, hvad der er forbundet med skam og tabu, bliver fortiet. Det taler vi ikke rigtig om. Vi ignorerer det ikke, men vi kapsler det i hvert fald ind. Og når der ligesom er en energi af, at der er noget, vi ikke taler om, så bliver det faktisk den ilt, kan man sige, som dem ned i familiesystemet kommer til at indånde.
Det bliver den energi, vi vokser op i igennem hele linjen. Og det er noget af det, som jo også, det påvirker jo også vores biokemi helt vildt, ikke? Vores tanker. Der kan man sige, hvad der hedder, Dr. Joe Dispenza, ikke? Han taler jo meget om det her med tankerne, at det er tankerne, der påvirker det hele, og at det ligesom er det, der ændrer hele metabolismen og energien og biokemien og alting, ikke? Og det er klart, at hvis der er sådan nogle områder, man kan sige, der er jo nogle områder inde i en, som ikke er belivet, som er hemmeligholdt, som er holdt nede, som simpelthen ikke får noget livsenergi. Og når der er noget, der ikke får livsenergi, så kan man sige, så dør det jo. Så er der jo en lille død steder inde i vores krop. Og det er jo det, vi kan gå ind og undersøge. Okay, hvorhen er der områder her i kroppen, som simpelthen ikke har liv? Og hvad er det, der ligger kapslet inde i de områder, som vi skal ind og have belivet? Og det kan altså være ting, som er noget, som er gået forud for os. Og det kan jo være super svært at få øje på, hvad det lige præcis er, ikke? Så de her historier, de går altså igen. Man kan sige, da jeg var gravid med min søn, der kom jeg i kontakt med et meget dybt traume, som jeg fuldstændig havde fortrængt. Som var meget, det slog mig helt ud af kurs, ikke? Jeg blev meget, meget overvældet. Jeg blev forskrækket, og jeg blev alt muligt. Det var virkelig, virkelig voldsomt. Og det var jo det miljø, min søn voksede op i inde i min mave. Ligesom min mor fik et chok under hendes graviditet, så fik jeg det også under min. Og på den måde igen, så kommer man, når man begynder at kigge tilbage i sin linje og se de historier, der er, så begynder man at kunne se en sammenhæng med ting, der går igen og igen og igen, ikke? Og det er jo også derfor, man siger, traumer tiltrækker traumer. Altså traumer tiltrækker simpelthen traumer. Ligesom rigdom tiltrækker rigdom, så tiltrækker traumer også traumer. Så hvis vi ligesom har fået den her baseline af, hvis mor nu har været depressiv, ikke? Der er masser af kvinder, der får fødselsdepressioner, så vil det jo være den biokemi, som du vokser op i herinde, men det vil også være det, du oplever, når du så kommer ud med maven. Og det er jo ligesom det miljø, det påvirker jo epigenetikken, ikke? Det er jo ligesom det miljø, du er i, og det bliver jo så en del af din baseline. Så derfor er det jo så vigtigt at få kigget på de der relationer, og få kigget på den energi, og når man sidder med en klient, og de fortæller deres historie, og de siger nogle ting omkring dem selv, så kan man nogle gange høre og mærke energien, at det i virkeligheden ikke er deres stemme. Det er som om, at den stemme kommer et andet sted fra. Og der kan man oftest vide, okay, det her, det er ikke noget, der tilhører dig som sådan, det er noget, der er kommet før. Så hvem tilhører den her stemme? Hvor hører den til henne? Hvordan kan vi få det afleveret tilbage, ikke? Og det er jo nogle af de redskaber, man kan bruge, og som vi også bruger rigtig meget på Skandinavisk Trauma- og Helingsuddannelse, og få kigget på alle de her forskellige systemer, og hvor hvad hører til henne. Fordi vi skal selvfølgelig tage ansvar for vores, men vi skal selvfølgelig ikke tage ansvar for det, som nogle andre skulle have taget ansvar for, ikke? Vi skal jo aldrig tage ansvar for vores forældre. Vi skal heller ikke tilgive dem. Ikke fordi de havde jo heller ikke, de er jo også vokset op i noget deromme bagude og er kommet af noget, som de heller ikke har været skyld i. Så det ligger hele vejen ned ad linjen. Så vi forsøger ikke at placere nogen skyld nogen som helst steder, men vi forsøger at placere ansvaret der, hvor det ligesom hører til. For ellers skal det ganske simpelthen ikke hele, vel? Så det der ligesom er, det er, at vi bærer simpelthen på vores forfædre og mødres oplevelser. Simpelthen som en integreret del af vores biologiske organisme. Og det gælder altså både det emotionelle og det kognitive, og det gør jo selvfølgelig det gør jo selvfølgelig noget i forhold til den måde, vi ser verden på. Og når man ligesom begynder at få travlet alle de her historier ud og få adskilt, så kan man ligesom begynde at se, hvor hvad hører til henne, ikke? Så alt, hvad der er uforløst fra fortiden, det sætter selvfølgelig sit præg her på vores nutid, ikke? Og det påvirker selvfølgelig vores fremtid. Og det kan man sige, det er jo meget det, Dr. Joe Dispenza taler om i virkeligheden, ikke? Og alle mulige andre. Her putter vi det bare lige ind i noget epigenetik og noget slægtshistorie, noget slægtsheling, ikke? Så noget andet, ja, det er godt. Det er godt, det giver mening. Det er godt, det giver mening.
Men tilbage til det her med, fordi hvis vi som udgangspunkt, så er der ingen, som ikke er ramt i eksistensen. Det kan jo simpelthen ikke være en mulighed, ikke? Og slet ikke, hvis vi ser på, nu skriver Lena her, ikke, at hendes mor er født under 2. verdenskrig. Ikke? Det er jo en del af den historie, verdenshistorie, vi alle sammen er vokset op i. Min mormor, hun har både oplevet 1. og 2. verdenskrig, og hvis vi så kigger endnu længere ud tilbage, hvis vi kigger på den historie, der er gået forud for os, ikke kun i vores egen private eller familiesystemer, men sådan i den store verden, så er der jo noget omkring det emotionelle, noget omkring, hvordan var vi sammen med vores børn. Mange havde 12 børn og alt muligt, og jo flere børn der er, jo mindre er der jo tid til de her børn at være sammen med dem osv. Og det er jo det, der er givet videre gennem systemet. Og det er fedt, Vita. Det er sindssygt spændende. Det er et sindssygt spændende emne, synes jeg. Og det er kæmpestort, ikke? Man kan jo blive ved. Og det er jo fedt. Men det er super, super spændende. Min mormor for eksempel, hun er jo født i 1915 på Færøerne. Og dengang hun blev født, hun har 2 andre søskende, og de blev alle sammen født med ret kort tids mellemrum. Ikke? Det var måske sådan et år imellem dem-agtigt. Så min oldemor fik jo 3 børn i rap, og så, da min mormor ikke var særlig gammel, der fik hun at vide, at hendes mor var død. Så derfor så skulle så blev de 3 børn, de blev skilt ad. Min mormor, hun kom hjem og bo hos hendes farmor, som i øvrigt slog hende ret meget og var ret så voldelig. Og hendes 2 andre søstre kom nogle andre steder hen. Og de fik alle sammen at vide, at deres mor var død. At hun simpelthen ikke var her længere. Hun var simpelthen død. Og det troede de jo på i ganske lang tid, indtil de senere fik at vide, at hun faktisk var kommet på en sindssygeanstalt. Det hed det jo dengang. Det der måske kunne være historien, vi ved det jo ikke, men det jeg forestiller mig, der er historien i det her er, det er, at hun fik en fødselsdepression. Og på den tid, omkring 1915-1919, eller hvad årstal det nu var, at det her skete, der var, hvis kvinder fik fødselsdepressioner, så når vi taler hysteri og alt muligt andet, så man dem jo som sindssyge. Så de kom på sindssyge på hospital. Så min mormor blev adskilt fra sin mor ganske tidligt. Hun har måske været 2 eller 4 år dengang. Ikke? Og det har jo båret præg. Det har jo præget min mormor helt vildt meget. Både i forhold til at blive afvist, kan man sige. Ikke? Men jo også i forhold til at være en mor selv og skulle være mor, da hun blev mor. Helt frem til hun døde, hun blev 101, der savnede hun sin mor. Hun talte altid om sin mor. Hun talte også om hende på et dødsleje. Det hører man så ganske ofte, vil jeg så sige. Men hun savnede sin mor hele livet. Hun længtes efter sin mor. Men det er jo en af de her historier, som ligger i familiesystemet. Og som jo har givet en masse sorg ind i familiesystemet. Og den måde, som jeg fandt ud af, det havde påvirket mig på, det var, at jeg har båret på en sorg. Min mor har også båret på en sorg, som også var en anden sorg. Men det her, det er en af de helt store, som lå i mit familiesystem. Med en sorg, som jo ikke var min, kan man sige. Så noget af det, jeg har oplevet meget i mit liv, det er, når der er sket et eller andet, det kan være alle mulige forskellige situationer, så har min første to-go-to været at gå i sorg. Og det undrede mig faktisk ret så meget, fordi nogle gange tænker jeg, der er måske også nogle skridt inden sorgen, jeg kunne have været gået i, men jeg hoppede direkte til sorgen. Og da jeg ligesom fandt ud af det her, så gav det rigtig meget mening, fordi sorg har ligesom været sådan en ting ned gennem familiesystemet, som har præget det rigtig meget. Når jeg kigger på billeder af mig selv som barn, så har jeg nogle meget, meget sorgfulde øjne. Min bror har det samme faktisk. Og det er jo den sorg, som ligesom har ligget helt der bag. Måske har den endda ligget før end min mormor. Måske har det været min oldemor. Jeg tænker, der har været en kæmpe sorg i at... For det første at skulle forlade sine børn, det tænker jeg, det er jo en kæmpe sorg. Det ved vi, der har børn jo, er noget af det skrækkeligste, man overhovedet kunne forestille sig. Men jo også en sorg over at blive gjort syg, ikke? Altså blive sygeliggjort. Det er jo også en kæmpe sorg.
Så sorgen har jo været abnorm, og den sorg har jo været ekskluderet. Ikke? Den har jo ikke været talt om, den har været hemmeligholdt, den har været undertrykt. Og når noget er undertrykt et eller andet sted i systemet, så er der bare nogle andre, der kommer til at leve den ud. Ikke? Det er sådan, det er. Vi ved det jo med, jeg ved ikke, om nogen af jer har tænkt over det, men i parforholdet for eksempel. Ikke? Hvis man er bange for vrede for eksempel, og ens kæreste bliver helt vildt vred, så kan man jo skynde sig at tage vreden og være den, der lever den ud, sådan så det ikke bliver lige så farligt. Og det er lidt det samme her. Ikke? Altså der ligger en energi af noget, vi ved ikke, hvad det er, men der er nogen, der kommer til at leve den ud, uden at de egentlig rigtig selv kan forstå, hvad det er, de lever ud. Og det er jo på den ene side lidt skræmmende, fordi man kan jo føle sig lidt tosset, fordi man ikke rigtig kan sætte en finger på, hvor det kommer fra. Og på den anden side, så er det bare epigenetik. Ikke? Det ligger simpelthen i linjen. Det er simpelthen noget, der er til stede, men som man ikke kan tage og føle på, men som er der. Ikke? Det er der alligevel. Vi ved jo også med børn, at hvis I står og råber og skriger, og de vil have et eller andet, at hvis vi ignorerer det jo ikke, fordi det forsvinder, vel? Det forsvinder jo ikke, i virkeligheden vokser det bare. Og det er det samme med det her. Det er en måde at se det på i hvert fald også. Ikke? Så det her med, man kan sige, det kan jo godt være, at man ikke selv har oplevet noget sådan specielt traumatisk i sin barndom. Altså hverken, du ved, altså noget af det der meget, meget traumatiske, som er overgreb og misrøgt og omsorgssvigt, alkoholisme, voldelighed, hvad der kan være. Ikke? Der kan være alt muligt i familier. Ikke? Og det kan godt være, at man har tænkt sådan, at jeg har egentlig haft en rigtig, rigtig god barndom. Den har været sådan meget normal. Der har måske været lidt dysfunktionalitet, det tænker jeg, at der er i de fleste familier er der noget dysfunktionelt af en eller anden art. Men sådan inden for normalen. Ikke? Men alligevel kan man mærke, at man sådan er tynget, man er urolig, der er bare noget, som ikke rigtig spiller. Ikke? Hvis mor nu har haft et nervesystem, som har været helt op at ringe, ikke? Altså, hun behøver jo ikke at have PTSD, men kan jo have været frygtsom, deprimeret, været lidt angstfyldt, har noget med i linjen her fra mormor, som og der ligger en masse uforløst, ikke? Så vil det jo sige, så arver vi jo det her reaktive nervesystem, ikke? Og det er jo derfor næsten ingen kender til at have et balanceret nervesystem. Jeg får ingen ind af den her dør, som er født med et velreguleret nervesystem, kan man sige. De fleste har et eller andet, der ligger og lurer, et eller andet, som de ikke helt, for ellers så kommer de selvfølgelig heller ikke her, det giver sig selv. Ikke? Men det er lidt det der med for at sige, at vi behøver ikke selv at have oplevet et rigtig voldsomt traume. Man kan sige, det er jo lidt ligesom også med paramedicinerne, ikke? At de bliver sekundært traumatiseret. Vi behøver i virkeligheden ikke selv at have oplevet traumet for at være i traumet. Så det her nervesystem, det går jo igen, og det er jo noget af det, man kan måle biokemisk, når man forsker i det og laver undersøgelser og laver studier. Ikke? Så kan man se, at vi simpelthen arver det her uregulerede nervesystem. Ikke? Så derfor igen, så vender vi jo hele tiden tilbage til, når vi skal arbejde med de her ting som terapeuter. Så er nervesystemet bare et sted, vi er nødt til at starte. Fordi vi ved godt, at hvis vi er i kamp, for eksempel, ikke? Vi sidder her fremme, så hører vi alt, hvad den anden siger som et angreb. Vi hører det negativt, vi hører, de lige sætter en finger på, og der har du heller ikke gjort det godt nok, og vi hører alt muligt, som i virkeligheden ikke bliver sagt. Og det er det, der sker, når vi er i kampsystemet. Det er simpelthen bare sådan, det er. Vi er i forsvar. Vi forsvarer vores batalje her. Ikke? Væk med dig. Ikke? Så det er ligesom, vi kan ikke tale til vores klienter, når de simpelthen er i kamp. Altså de kan simpelthen køre klar, så er de på vej ud af døren, ikke? Så er de ved at skride hele tiden. Og så vil de lave et eller andet, en eller anden abstraktion, eller lede samtalen væk fra det, vi er i gang med, eller et eller andet. Ikke? Og det er jo det, man gør, når man er i flugt, så prøver man at komme væk fra det ubehag, der er. Hvis vi er gået i frys, så er klar, så er vi bare helt trukket ind. Ikke? Og jeg tænker, hvis nogle af jer terapeuter her, ikke, godt kender til det der med
at der kommer en klient ind ad døren, som er fuldstændig i frys. Der er altså noget, der skal vækkes. Der er noget, der er simpelthen, man er simpelthen gået i død, ikke? Så det første sted at starte, uanset hvad vi arbejder med, det er simpelthen det her nervesystem, som jo så kan være nedarvet, ikke? For overhovedet at kunne skabe en eller anden, og man kan høre noget, ikke? Fordi hvis vi skal hele noget som helst, så er vi nødt til faktisk at kunne have nogle kognitive processer omkring det. Vi er nødt til at kunne bevidstgøre det for netop at placere det her om i fortiden, ikke? Hvad var det lige for en tanke, jeg fik? Jo. Når vi taler om det her med evig genetik, og vi snakker om, at der ikke er nogen af os, som ikke er ramt i eksistensen, så ligger det jo alt sammen i det førsproglige. Det ligger jo simpelthen i det førsproglige, og når det ligger i det førsproglige, så nytter det ikke noget, vi taler til en hjerne. Altså det nytter simpelthen bare ikke noget. Vi er nødt til at skal have beboet kroppen, ikke? Vi skal lige ned i den her krop, vi er nødt til at have en bevidsthed om at være til stede her, ikke? Og det er jo det, der kan være super, super udfordrende, når der netop ligger traumer, som er gået i arv. For der kan faktisk ligge noget, der kan også ligge en masse dissociering i slægten, ikke? Hvor man simpelthen trækker sig, man forsvinder, ikke? Det er jo en del af traumet, kan man sige. Men det gør faktisk, at vi ikke rigtig kan nærme os det, vi gerne vil nærme os, ikke? Og det er jo det, vi nogle gange kan mærke, at, fordi vi har jo alle aldrene inde i os, ikke? Vi har jo spædbarnet, den lille og den teenager, dem alle sammen. De bor alle sammen herinde. Og der kan det jo være en fordel, at vi går ind og taler til en lidt større alder inde i os selv, der hvor vi faktisk har en krop, hvor vi godt kan mærke noget. Og så kan vi stille og roligt bevæge os derned, fordi vi ved, at når vi arbejder med noget, der er sket, både som foster i øvrigt, og endda endnu før, men også som spæd, så tager det bare den tid, det tager. Vi kan ikke forcere det. Det er en langsommelighed. Vi ved spædbarnet, ikke? Det skal have ro, det skal have næring, og det skal have omsorg, ikke? Så det er en meget stille og rolig dans, vi har gang i her, for at ligesom at kunne nærme os. Og det kan tage lang tid, og det kan være, at vi må arbejde i nogle andre lag, før vi kan komme ind til roden, ikke? Fordi vi er nødt til at have fat i roden af traumet, fordi vi ved, at traumer tiltrækker traumer. Og det kan udspille sig det samme traume igen og igen i forskellige variationer, ikke? Så sker det bare på en ny måde. Men vi står ligesom i den samme situation igen og tænker, ej, jeg synes lige, jeg gjorde det så godt. Men der ligger ligesom noget her, som bliver ved med at tiltrække traumet, fordi der stadig ligger noget i nervesystemet, der ligger stadig noget i biokemien, som endnu ikke er blevet forløst. Og det er det, vi skal ind og have forløst, ikke? Annette siger, at min mor var meget stresset, da hun ventede mig. Ja, og det har jo en kæmpe påvirkning på netop lige præcis din biokemi, ikke? Det, der jo er det positive ved det her, det er jo, at det er miljøet, ikke? Miljøet er det afgørende. Og vi kan jo gøre rigtig meget for at ændre vores miljø, ikke? Det kan vi jo gøre rigtig, rigtig meget for. Og det er jo udefra kommende påvirkning, ikke? Det er selvfølgelig også et arbejde indenfra, det giver sig selv. Men så noget som, hvis man for eksempel har stress og angst og alle mulige ting i den dur, så ved vi også godt, at kost betyder rigtig, rigtig meget. Vi ved, at tarmen, ikke, at den har sindssygt mange intelligensceller, og vi ved, at tarmen påvirker hele vores følelsesliv meget mere, end det får kredit for, ikke? Så det er så sindssygt vigtigt, at vi ikke putter kemikalier ind, kan man sige, ikke? At vi ikke putter dårlig føde ind, når vi skal hele, fordi at det hele hænger sammen. Vi skal ligesom have ændret det her miljø og give de bedst mulige betingelser for heling, ikke? Så det her, det er jo det her med, at vi giver det videre, vi selv har modtaget til vores børn, ikke? Så jeg tænker, at de fleste har sagt på et tidspunkt, at jeg vil i hvert fald ikke være ligesom min mor. Jeg vil i hvert fald ikke gøre sådan, som min far gjorde. Eller i hvert fald ikke sådan der bliver jeg aldrig, eller alt muligt andet, ikke? Og det vi så finder ud af, når vi selv får vores egne børn, det er, at vi lige pludselig hører os selv sige præcis det, vores mor sagde, eller med den tone, vores far sagde det, og så gør vi det alligevel. Fordi det er jo det, vi har modtaget. Det er det, vi har. Det er den baseline, der er. Det er den ilt, vi har indåndet, ikke? Det er simpelthen det, vi er gjort af.
Men hvis vi ligesom begynder at se det med nogle lidt mildere øjne, ikke? Jeg skrev en post her i går med, at jeg havde en vældig stor portion vrede rettet mod min mor meget, meget store dele af mit liv. Og især som teenager selvfølgelig, men også senere hen. Og i dag kunne jeg da godt have ønsket, at ikke fordi jeg ikke godt kunne forstå, hvad hun kom af, for det forstod jeg egentlig godt. Jeg vidste også godt, at det ikke havde været nemt for hende overhovedet, men jeg var alligevel ret vred på hende, ikke? Og det kunne jeg da godt have ønsket mig i dag, at jeg havde haft et par andre briller at se igennem. Man kan sige, at mit nervesystem var så meget op at ringe, så det kunne egentlig ikke. Jeg var jo bare i kamp. Det var ligesom min to-go-to. Så det var jeg jo lige så nødt til at få styr på først, kan man sige, for overhovedet at kunne se med andre briller. Men jeg kunne godt have tænkt mig alligevel at kunne have set den her sammenhæng med at have set det med nogle mildere øjne. Hvordan at vi alle sammen jo bare, altså der er jo ikke nogen af os, der gør noget af ondskab, det tror jeg i hvert fald på et eller andet plan. Der er ligesom en årsag til, hvorfor noget er blevet, som det er. Der ligger ligesom noget, som gør, at der sker enten en trækning, en kamp, eller hvad fanden der sker, ikke? Og det synes jeg, det her med at se det med de øjne, i virkeligheden giver en kæmpe stor healing, ikke? Så det er det her med, det som ekskluderes og forties, det bliver simpelthen den ilt, de senere generationer kommer til at indånde, ikke? Og det gælder jo også i vores eget liv, ikke? Når vi har noget, som fordi den helt normale reaktion på, når noget er ubehageligt for alle mennesker, uanset hvem de er, det er at trække sig væk fra det, ikke? Og blive fjerne sig. Men i virkeligheden er vi lige nødt til at være med det, sidde i det, og lige finde ud af, hvad handler det egentlig om? Er det noget, der sker noget lige her og nu, eller er det noget, der hører fortiden til, ikke? Og det vi oftest finder ud af med vores reaktioner, det er selvfølgelig, at det er noget, der hører fortiden til. Ja. Så det som også er lidt spændende, det her med tabu og med skyld og med skam. Skyld og skam er jo noget, som de fleste godt kender på et eller andet plan. Men skyld og skam er i virkeligheden en sekundær følelse. Så det, der altid er spændende at se på, når vi oplever skyld og skam, det er, hvilken følelse kom egentlig forud for den? Hvad var det, jeg oprindeligt følte? Tit handler det om, at vi føler frygt faktisk. At vi er blevet bange på en eller anden måde. Og så i røven på den, så kommer skylden og dårlig samvittighed og alt muligt andet. Men der ligger altid, at vi kan også være blevet usikre, ikke? Der ligger tit noget omkring usikkerhed lige før skyld og skam, ikke? Så det er jo meget mere interessant at kigge på den usikkerhed, både hvor den sidder i vores system, og måske at den ligger der bagud. Måske er vores usikkerhed en del af det nervesystem, vi har arvet. Måske handler det om noget helt andet, ikke? Og så begynder man at få nogle nye briller og kunne se tingene med. Man begynder at få nogle nye måder at kunne hele på, ikke? Har I nogle spørgsmål, skal jeg lige høre? Forkerthed, tror jeg kom først her. Og forkerthed er rigtig, rigtig ofte en, som ligger ned igennem linjen. Fordi den ligger nede i eksistensen. Vi kan altid vide, at når man føler sig forkert, så er vi nede i rodchakraen. Det er altid hernede, forkertheden sidder. At man ikke føler sig berettiget på et eller andet plan i virkeligheden, ikke? Det er jo også en del af det, forkerthed handler om. Man føler sig ikke god nok, ikke rigtig nok, ikke smuk nok, ikke klog nok, ikke alt muligt nok. Og den sidder helt hernede i rodchakraet og kan også godt gå lidt længere ned i virkeligheden, ikke? Så forkerthed, den er tit, faktisk som udgangspunkt vil jeg sige, en, der ligger nede i linjen. Og det er jo, jeg ved ikke, om det er godt at vide, men så kan man arbejde med den på en anden måde i hvert fald, ikke? Er skyld og skam ikke påførte følelser, hvorimod er skyld og skam ikke påførte følelser, hvorimod angst og frygt er grund. Jo, angst og frygt er grundfølelse, derfor er man kan sige, det er en primær følelse, ikke? Så derfor kan man sige, at skyld og skam er sekundært. Det er jo påført, kan man sige, ikke? Påført, kan man sige påført? Det kan man måske godt. Jeg kalder dem bare primære og sekundære følelser. Det, der kom først, det er angst og frygt. Og det, der så kommer bagefter, sekundært, det er skyld og skam, ikke?
Og man kan godt sige, at det er noget, der ligesom ligger i samfundet, at det skal vi føle os skyldige over. Det ligger jo også i religion, kan man sige, ikke? I hele kristendommen. Jeg synes, det giver så meget mening og vildt spændende emne. Skyld og skam og ikke god nok. Og jeg synes jo det der med, hvis man begynder at arbejde med skyld og skam på en lidt anden måde, fordi den skyld og skam, når man mærker skyld og skam, så kan man også godt mærke, at der er noget, der ikke er helt connected, ikke? Der er noget, der simpelthen ikke er helt connected i det, fordi man er ikke inde ved netop, som du siger, Selene, inde ved grundfølelsen. Og vi kan ikke arbejde med noget, der ligger lidt længere ude. Vi er nødt til at arbejde med det, der reelt set er. Vi kan selvfølgelig godt arbejde os ind gennem lagene, og så kan vi give noget forståelse, for det er jo det her med at få bevidsthed på, hvad der gør, at vi rent faktisk kan hele, ikke? Er det i mødrene linje, det primært gør sig gældende? Og det er jo... Det er det sådan set. Man kan sige, at vores sønner har jo også ligget inde i mormors mave. Ikke? Så på den måde, nej. Men det er... hvad var jeg lige ved at sige der? Men det er selvfølgelig... Altså det jeg har kigget... Jeg har nemlig også tænkt, hvor kommer manden ind i det her? Ikke? Fordi han har selvfølgelig også en hel masse at skulle sagt. Men man kan sige, det er jo moren, der bærer på barnet i de her 9 måneder. Så derfor er det bare den mest komplekse relation overhovedet, fordi at det er i mormor og oldemor og oldemors mor og hele den vej. Ikke? Så på den måde, at det her, den mødrende linje, den mest komplekse, så kan man nok sige det. Ja. Jeg håber, jeg har svaret på det spørgsmål. Nå, men det der jo er det gode ved det her, det er jo selvfølgelig, at vi kan, der er masser af ting, der er godt ved det her. Men i forhold til at skulle hele de her traumer, så kan vi jo heldigvis modellere vores hjerne, ikke? Vi kan lave rewiring, som det hedder, ikke? Vi kan skabe nogle nye neurale baner. Og det er jo ligesom at gå ned i træningscenteret, så begynder vi at lave den her øvelse, og efter 3 måneder, så er den blevet en autonom bevægelse, ikke? Så har vi ligesom trænet den neurale drive. Det samme kan vi jo gøre med traumer, hvis vi begynder at fortælle den samme historie igen og igen. Ikke? Når vi ligesom får det hele, så kan vi begynde at lave nogle nye rewiring. Og det er jo her, hvor vi taler om... Ja, det er også overført, vi selvfølgelig er det. Altså sædcellen har selvfølgelig rigtig meget at skulle have sagt, men det er klart, at det handler om det her. Det, der er det super interessante her, synes jeg, at vi allerede har ligget inde i mormors mave. Og der har sædcellen jo endnu ikke befrugtet det æg, der ligger i mors æggeleder. Så på det her tidspunkt, der har sædcellen ikke noget at skulle have sagt, før befrugtningen sker i vores mors mave. Ikke? Eller i vores, ja, ikke mors mave, men der, ikke? Nå. Men noget af det, man kan ligesom, når man skal arbejde med det, så skal man lave det her med rewiring, ikke? Og det er jo blandt andet det her, hvor man kan tale om at begynde at sige noget andet. Hvis vi lige går lidt tilbage til at tale om, at hvis det ligger i det førsproglige, så nytter det jo ikke noget, at vi begynder bare at sige noget andet, hvis vi ikke kan mærke det. Fordi al energien ligger jo i vores følelser. Så hvis vi bare begynder at sige nogle nye sætninger og bla bla bla, jeg er rigtig, jeg er ved alt muligt, og vi ikke kan mærke det, så kommer det jo ikke rigtig til at virke. Vel? Så kommer det ikke til at virke alligevel. Men man kan jo også sige, at fake it till you make it, fordi det kan jo være, at man på et eller andet tidspunkt alligevel kan mærke det. Nej, men så præger fædrene det vel også. Ja, fædrene præger det i den grad på befrugtningen. Det er der, hvor deres epigenetik kommer med ind i ægget. Ikke? Jeg har prøvet at se med blide briller på min biologiske mor, men i 19 stoppede vores kontakt, og det er befriende. Jeg er jo opvokset hos min mormor og morfar, og hun har aldrig været nærværende, tværtimod. Nej, og der er jo mange spændende ting at se på der, ikke Annette? Som kunne være interessant at se i forhold til relationen mellem din mor og din mormor og alle mulige andre ting, ikke? Man kunne kigge på. Men det man ligesom man har lavet sådan nogle, skal jeg se her, hvad har jeg skrevet? Jo, man har lavet sådan nogle forsøg med meditation for eksempel. Og allerede efter 8 timers meditation, så kan der faktisk påvises molekylære og genetiske forandringer
og et øget antal af antiinflammatoriske gener, som støtter vores tolerance, stresstolerancen, vores stabilitet og vores velbefindende. Og det er jo egentlig ret vildt, ikke? Altså det er jo ret vildt, at man kan det. Så derfor er meditation jo selvfølgelig en super god ting, men det kan jo ikke stå alene. Man kan sige, hvis man er helt wired op her, ikke? Og man prøver at sætte sig ned og meditere, så kan man jo ikke finde ind i den ro, så man er oftest nødt til lige at gøre noget krops først. Altså få bevæget kroppen, få den ind i flow, og overhovedet mærke, at man er støttet af jorden, at man kan lande i den. Og der kan jo være rigtig mange årsager til, at man ikke helt kan lande i sin krop, og det kan jo netop lægge noget ned i linjen, som gør, at det er en fuldstændig umulighed, ikke? Der kan også lægge noget for det her nutidige liv, som gør, at det kan være rigtig, rigtig udfordrende at være til stede i kroppen, fordi man netop kommer i kontakt med nogle traumer, som man overhovedet ikke har lyst til at være med. Og der har man jo brug for hjælp, der har man jo brug for støtte, man har brug for nogen, der holder en i hånden, man har brug for, at der er nogen, der guider, og stille og roligt og nænsomt, at man sammen kan nærme sig det her traume, som har været så rædselsvækkende, ikke? Og det kan jo sagtens være et traume, som er sket i nutidigt liv, men hvis man i virkeligheden også kigger bagud, så kan man se gentagelsen nede i linjen, hvordan det er sket igen, ikke? Så man kan ikke ændre sin DNA, men man kan ændre den måde, DNA'en fungerer på, ikke? Og det er jo netop de her markører, som kan slukke og tænde for generne. Og det kan man jo gøre igennem netop at arbejde med nervesystemet. Det kan man gøre igennem at arbejde med kroppen. Den her rewiring, meditation, og selvfølgelig traumaterapi, hvor man går ind og får fat i traumet, som jo kan ligge både her, men som jo også kan ligge der bagud. Familieopstilling er selvfølgelig et super godt redskab til det her. Man kan også arbejde shamanistisk med det, ikke? Der arbejder man jo altid med slægten, og det der er gået forud, det mere energetiske arbejde, og en kombination af alle tingene selvfølgelig, for at få fat hele vejen rundt, så vi har krop, psyke, mindset og sjæl med, fordi alle elementer ligesom indgår i det her. Det her, det er jo sådan et emne, som kan være svært at graspe med sin hjerne i virkeligheden, ikke? Fordi det ligger jo sådan, okay, hvordan kan et traume, min oldefar havde, lige pludselig spille sig ud i min nutid, ikke? Altså inde i mig. Det er jo helt vildt at tænke på. Men hvis vi tænker os som en stor organisme, og det, som er blevet ekskluderet, det må leves ud, så er det jo i virkeligheden ikke så mærkeligt. Så alt det her, man kunne folde det ud på så mange måder. Alle mulige måder. Det er selvfølgelig noget, vi arbejder rigtig meget i dybden med på vores uddannelse. Lottes og min uddannelse, Skandinavisk Traumahelingsudannelse. Fordi det er et kæmpe emne, og fordi det er så vigtigt for helingen, at vi ligesom får fat der, hvor traumet rent faktisk er, ikke? Jeg tror på, at selv en dårlig kontakt med sit ophav er bedre end ingen. Vi gør alle det bedste, vi kan på det tidspunkt, vi gør det. Afstand til ophav, eller sågar brud, giver også traumer på sigt, så bedre arbejde med sig selv at kunne være i det og rumme. Man kan ikke ændre andre, men kun sig selv. Jeg har siddet med mange på deres dødsleje, og de som føler mest af deres mor. Det er altid mor. Afstand og tavshed skaber flere traumer. Altså, ja, og jeg er til dels enig, Selene. Absolut. Men det kan også være nogle gange sådan, at den relation, der for eksempel er med mor eller med far, eller hvem det er, man har lavet et brud med, at det simpelthen ikke kan heles. Det kan ikke heles i relationen, men man må hele det inde i sig selv. Så nogle gange er det bare sådan, at man må lave et brud. Så jeg tænker, der er flere veje at gå i det der. Der er flere perspektiver. Og helt enig, de fleste, der sidder på deres dødsleje, der fylder deres mor rigtig meget. Og det tror jeg egentlig i virkeligheden også kan have noget at gøre med, at når vi er på vores dødsleje, så regredierer vi helt vildt. Og vi går helt ned i vores eksistens, og der vil vi bare gerne have vores mor. Ikke? Vi vil bare gerne holdes. Så der kan også være forskellige perspektiver i det. Og jeg tror ikke, at man kan ikke sætte dom over det ene eller det andet overhovedet. Jeg tænker, at der er jo altid en årsag til det ene eller det andet. Ikke? Kærlighed heler alt, det er blot en sandhed. Det er også min sandhed, at kærlighed heler alt, absolut. Men jeg har i den grad også et tilfælde, hvor at det simpelthen ikke har været en mulighed, at den relation kunne være fysisk.
Og sådan kan det være, indtil det måske ikke sådan mere. Så sker der noget, når mennesker dør. Så kan vi have en anden relation på den anden side, ikke? Og så kan der ske en anden slags heling. Men selvfølgelig er det bedst at få det helet, mens vi er her. Det gør det trods alt nemmere på nogle måder. Men jeg har altså også set, at det for nogen bare desværre ikke er en mulighed, ikke? Hvis I har nogle spørgsmål, så er det her nu, og ellers så tænker jeg, at vi stille og roligt runder af. Og så ved jeg ikke lige nu, hvad vi skal i næste uge, men jeg tænker, at vi også skal et eller andet spændende. Hvis man gerne vil høre mere om uddannelsen, hvis man gerne vil have en snak med enten mig eller Lotte, så skriver I selvfølgelig bare til mig. Vi starter jo her den 2. oktober, hvor det her i hvert fald er en kæmpe del af uddannelsen, som flettes ind på alle mulige måder med shamanisme og ting og sager, ikke? Afstand, brud skal man altid arbejde med. Jeg dømmer ingen, men appellerer til, at man ikke skaber mere afstand. Jeg hører heller ikke, at du dømmer overhovedet. Det hører jeg overhovedet ikke, Selina. Det er også en fin appel. Har du flere pladser om dette spændende emne? Nå, jeg elsker, når du deler om dette spændende emne. Ja, det er så. Ja, der er flere pladser på uddannelsen, Anne-Katrine. Du kan bare skrive til mig, hvis du vil have en snak. Hej Freja, rigtig fine ord. Dejlig dag til dig. Også dejlig dag til dig, Marianne. For mit vedkommende var min mor, ja. Min biologiske mor var nedbrydende psykisk fysisk, så det var nødvendigt med et brud. Ja, og sådan kan det netop være en gang imellem. Men skriv en messengerbesked til mig eller noget andet, hvis I gerne vil tale med mig, og så om uddannelsen. Og ellers så ses vi om en uges tid. Og så ser vi, hvad vi skal dykke ned i på det tidspunkt. Det skal nok komme noget spændende frem, det er jeg helt sikker på. Der er mange spændende emner inden for det her område. Men tusind tak for i dag, og pas rigtig godt på jer selv så længe, og så vi ses igen. Ciao.